Sparkammer zu schließen. Ganz Unfrage. Du hast ganz Dreck und du hast ganz Stötung. Kann die kleinen Törkeln und gut vorstrømmen. Ganz Taske. Så fred er fordi vi var her sidste år og synes det var rigtig hyggeligt. Så det er en god tradition, ja. At de har lavet det i byen. Vi deltager tit, hvis der er noget modeshow rundt i byen, for ligesom at bakke op om det, butikkerne laver her. Så det er ligesom meget derfor. Jeg tror egentlig, det er gået meget godt. Ja. Jeg tror faktisk, det er gået okay. Ja, det virker til, og der er god stemning, og det er gået godt, ja. Vi har meget mere styr på det i år. Synes du? Ja. Jamen, det skal jo handle om motivation til den sunde livsstil. Og det er jo sådan hele talen omkring, at jeg tror egentlig de fleste godt ved, hvad der skal til. Det handler jo om, og hvordan får vi så gjort det, som vi egentlig godt ved, er det rigtigt. Og det er i hvert fald det, jeg gerne vil give et bud på. Hvad kan vi gøre for at motivere os, hvilke teknikker og værktøjer og fællesskaber kan vi bruge for at lykkes med de her ting, vi sætter os for. Og der vil jeg selvfølgelig bruge noget inspiration fra min egen historie, fordi den har jo også handlet om, at vi vidste jo godt, at vi skulle træne, vi vidste godt, at vi skulle spise ordentligt osv. Desværre det var jo at få det gjort og holde motivationen oppe i dagligdagen. Er der nogen forskel på, om du skal holde det her foredrag for 200 damer eller 200 mænd? Ja, det er der. Det er der. Men jeg vil faktisk sige, at det plejer faktisk at være lidt nemmere, når det er damer. Det håber jeg så også, det er jeg. Hvordan kan det være, at det er nemmere? Jamen, det er ligesom om, de hører lidt bedre efter.